Så lægger jeg mere. Rundt om bordet. Rundt om det. Du skal stille dig rundt om bordet. Det betyder, at man skal stå det rundt om bordet. Så. Nu skal I høre efter. Nu prøver jeg uden i går. Så skal I se her. 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal I rundt. Hen på den rundt. Hen på den rundt. Hen jeg stille på den rundt. Hurtigst muligt. Hen går først. Hen på den rundt. Ja, det er godt. Det er godt, Toge og Freja. Så rører de ud. Så står de herovre. Så vi kom herover. Kom her. Toge. Så Freja. Kom herover. Hvem kan de stå her? Se hvem der kommer Rundt om bordet. Ja. Hen til bordet. Hen til bordet. Hen til bordet. Hen til bordet. Så går I rundt om bordet, mens jeg tæller. Så går I. Rundt om bordet. Rundt. Rundt om bordet. Jessica, rundt om bordet. 2, 3, 4, 5. 5 hurtigst den rundt. Nej. Det var Ian, der kom. Freja, du er færdig. Du har prøvet. Vi går over til Pia. Ja. Så stiller I andre rundt om bordet. Kom. Jonas. Kom her. Jonas, du skal hen. Ja. I skal gå rundt om bordet. Det er nogle billeder, skal vi. Ikke også? Mens jeg tæller. Du skal ikke ligge rundt om bordet. Kom. Gå rundt om bordet. Jonas, gå rundt om bordet. 1, 2, 3, 4, 5. Skynd jer 5 rundt. Jessica og Julius. Så går I over til Pia. Nej, jeg skal lige høre her. Du skal blive hos mig. Du skal blive hos mig, ikke? Ja. Det skal blive her, den der herinde. Den der, Mette, hun har altså lige ramt rigtigt, Jessica. det skal blive sådan der. Jessica har lige ramt rigtigt derovre. Nå, var hun ikke? Så, I bliver derovre nu. Nej, Jonas. Nej. Jonas, kom her. Og Freja, du bliver derovre nu. Nu bliver du her. Jonas, Lille søde Jonas, du skal blive sådan der. du skal altså. Og så skal du ikke ligge ind over bordet. I skal løbe rundt nu. Kom, rundt om bordet. Gå rundt om bordet. Rundt om bordet. 1, 2, 3, 4, 5. Skynd jer at finde runden. Hvor er den runde henne? Godt, Vigge. Hvor er den runde henne? Sådan. Stop. Så bliver du bare der. Nu går Jessica og Digte over til Pia. Ja! Så er det jer to. Så er det jer to. Så. I skal gå rundt. Kom, rundt om bordet. Rundt om bordet. Rundt om bordet. I har gjort det. 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal I Skynd vinde. jer at finde den. Hvor er de runde bolde? Hvor er runde bolde henne? Stil dig på den. Ja, stil dig på den. Jessica, eller nej, Joanne, hvor er den runde? Hvor er den